God eftermiddag. Jo tak, hej. Hej, Simon. Ja. Jeg hedder Huda, Hej Huda. og jeg er sygeplejerske her på afdelingen. Ja. Jeg skal lige starte med at kontrollere fuldnavn og CPR-nummer. Ja, jeg hedder Simon Vestergaard Madsen. Simon Vestergaard Madsen. Ja. Og mit CPR-nummer er 000000. Det er så fint. Det passer også med det, jeg har. Ja. Så det er rigtig godt. Var det godt at få sovet lidt? Ja, det var læge lige på Vilmer. Hvor mange gange plejer du at sove i løbet af dagen, Simon? Jeg kan godt tage et par hvil, sådan 4-5 gange. Ja. Og hvor lang tid? Det er bare over normalt dag 8 timer. Okay. Ja. Det anbefales, Simon, at man ikke har så mange lurer i løbet af dagen, fordi man kan godt forstyrre ens døgnrytme, Ja. og så sover man ikke så særlig godt om natten. Ja, jeg kan godt kunne mærke, at jeg har svært ved at sove med den. Ja. Men skal vi ikke prøve at se, om du kan holde dig til det her, kun den ene lur der i løbet af dagen, Jo. og så prøve at se, om du kan komme måske lidt tidligere i seng? Skal vi ikke prøve med det? Jo. Og se, hvordan det går? Jo, det synes jeg. Er ikke også? Jo. Ja, godt. Simon, jeg vil lige høre, nu er det sådan, at jeg har nogle studerende med. Okay. Ja, og jeg vil lige høre, hvordan du har det med det. Det er fint. At der vil komme 2 studerende ind til dig. Ja. Ja. Hvad skal de lave? Ja, det de skal lave, det er, at de skal lige introduceres til at få målt blodtryk ind ved en patient. Og så tænker jeg, at de skal prøve at få målt det inde ved dig. Jo, det er så fint. Vil det være okay? Ja, må det godt. Den ene studerende kommer til at måle dit blodtryk, og den anden studerende kommer til at måle din puls. Ja. Ikke også? Og Jo. så står jeg bare og kigger med. Ja, det er så fint. Så kalder jeg lige på dem, ikke også? Jo. Vi ses lige om lidt. Ja. Hej igen, Simon. Hej. Hej. Hej Simon. Hej. Tak fordi vi må være med. Okay, jo, det er lidt. Jeg hedder Lærke, og jeg er sygeplejestuderende på første semester. Ja, hej, hej. Jeg hedder Nikolaj, jeg er også sygeplejerske første semester. Hej. Hej. Lidt som Huda nok har nævnt, så skal vi måle dit blodtryk og din puls. Og derfor så vil jeg lige starte med at måle dit blodtryk. Jo. Og det har du jo sikkert fået mange gange før, Jo. når du ligger herude. Så det kører bare på rutinen, som du kendte. Ja. Jeg starter med den her på. Mm. Så hvis du kommer med din venstre. Så vil jeg lige bede dig om at lægge benet ned, så vi kan få det mest præcise blodtryk. Og så skal du huske, når jeg starter den her, så må du sige noget, som du ved, så strammer det lidt på din hånd. Yes, den ligger så på 130 over 82, hvilket er inden for normalen. Så ja. Det var meget fint. Jeg kan ikke lov for låne din. Ja. Og jeg måler lige din puls en gang. Ja.
ligger på 74. Ja. Det er også ikke på normalt igen. Ej, lidt for hårdt faktisk. Okay. Det er så fint. Lærke, hvis du lige tager blodtryksapparatet med, så kan vi lige få det sprøjtet af. Ja. Ja. Godt, Simon. Du kan lige få lov til at ligge og hvile dig lidt endnu, ikke også? Jo. Så kan du få lidt kaffe og kage til eftermiddag. Hvad siger du til det? Det lyder lækkert. Ja, Ja. det var godt. Du skal ikke tage for mange uger. Nej. Vi prøver, ikke også? Jo. Det er godt. Og tak fordi vi måtte være Ja, tak fordi du måtte komme med. Rigtig god dag. Jo, tak lige meget. Du trækker den røde snor, hvis du har brug for hjælp, ikke også? Jo, det skal jeg. Det er godt. Hej hej.